Her i Gårdslevhallen, der brimler det jo med glade børn, der er aktive, der giver den gas med bolde, med hulahopringe, med ærteposer. Som I kan se her om bagved, der er gang i vores hal her i Gårdslevhallen hver onsdag eftermiddag. Og vi har egentlig lavet det med det udgangspunkt i, at vi synes, der manglede noget for vores børn. Noget, de kunne gå til, det der med at være en del af en forening. Det ved vi selv, hvor meget det betyder for os, når vi er en del af et hold. Og det kunne vi godt tænke os at give vores børn på Bifrost. At de også fik den følelse, at de kunne gå på skolen, og, hvor de nu går rundt omkring, og kunne sige, jeg går på Team Bifrost. Team Bifrost og legehallene startede jo her. Det er jo simpelthen en fantastisk måde, hvor vi i fællesskab kan være med til at skabe nogle rammer for børnene, hvor de faktisk har mulighed for at føle, at de går til deres sport. Det vi har oplevet ved at komme til Vejle Kommune, det er jo simpelthen, at her har man bare lyst til at handle på ting. Her har man lyst til at gøre en kæmpe forskel for børnene med handicaps, og ikke mindst også at se dem blomstre og være i et idrætsliv eller foreningsliv, hvor de faktisk har mulighed for at kunne være. Så det her med at faktisk komme ud og samle børnene et sted, og at man får brugt hele den her certificering, som pædagogerne har fået med sig i rygsækken, jamen her er der mulighed for at kunne få de redskaber i brug. Det at blive idrætsserviceret, det vil sige, at vi har haft et samarbejde med Parasport Danmark og VIA, som har lavet undervisning for 25 af vores medarbejdere. De har været afsted over 4-5 måneder, hvor de er blevet undervist i bevægelse, hvad gør det for kroppen, og helt vildt mange forskellige initiativer til, hvad man kan lave, fordi bevægelse er for alle. Også selv dem, der er meget multiple handicappede og sidder i kørestol, de kan også noget. Det her det gør en kæmpe forskel for børnene, fordi her er der mulighed for at bolde sig løs. Men jeg vil også sige, at det gør en kæmpe forskel på de voksne. For mig selv, når jeg kommer her, altså jeg går hjem fyldt op med god energi, fordi man kan se, hvor glade de her børn de faktisk er, når de kommer herud. Vi kan bare se, at de trives, og de kommer i hallen her. De ved, hvordan det foregår, og det er lige fra, de ankommer herude i deres busser og går glade ind i hallen og bare går i gang med alle aktiviteterne. Alle forældre ønsker jo, at deres børn får det bedste. Og særligt også, når børn her måske har noget ekstra med sig i bagagen, så ønsker man jo, at børn skal have de samme muligheder. Så der er rigtig mange forældre, der synes, det er fedt. Også prøver, at deres børn har ikke gået på noget idrætshold før. Så jeg tror, at den der forskel for dem og den stolthed i, at nu går mit barn også på et hold. Du kan vinde, hvad du vil. Altså, vi kan se, at der er i hvert fald nogle børn, som faktisk har fået nogle venskaber på tværs. Hvor vi ikke har set dem være sammen på nogle forskellige afdelinger, hvor de er begyndt at opsøge hinanden. Lige fra starten har den her idé jo fanget alle. Det er blevet taget så godt imod alle steder. Og jeg havde nok ikke troet, at vi fik det op at stå så hurtigt, men det gik jo ret hurtigt i gang herude i hallen. Og da vi kontaktede Gårdslevhallen, så var de bare helt med på, at vi skal bare have fundet en halv tid. Så jeg synes, ja, man godt mærke, at det har en interesse i Vejle. Det er noget, vi står for, at det skal Vejle kunne shine på. See you.